Hvad nu hvis dine medarbejdere tog endnu mere del i din virksomhed og skabte endnu mere værdi, og oven i købet var stolte af det? Jeg hedder Hanne Alsen, og jeg kan hjælpe din virksomhed langsomt, men sikkert til at blive fuld af mennesker, der er vilde med det, de laver. Med dem, de laver det sammen med, og som gør sig umage for at gøre det bedre og bedre. Du og jeg ved, at en virksomheds succes afhænger af nogle faktorer, der kommer udefra, som man ikke kan påvirke. Og nogle faktorer, der kommer indenfra, noget økonomi og nogle mennesker, som vi faktisk kan påvirke. For at skabe resultater, så har vi altså brug for nogle teams og nogle ledere og nogle medarbejdere, der udvikler sig løbende og i takt med virksomhedens behov, så de kan skabe endnu mere værdi, og så der bliver grobund for nye og måske større mål. Så er det ikke tilstrækkeligt med en personale- eller HR-afdeling, der holder styr på alt det administrative, ansættelseskontrakter, løn og ferie. Du har også brug for en HR-konsulent, som er en fast del af dit team. Sandsynligvis ikke hele tiden, men 1, 2 eller 3 dage om ugen. En HR-konsulent, som arbejder målrettet med at støtte op om din organisations evne til at udvikle og forandre sig, så I når jeres mål nu og i fremtiden. Jeg kender udmærket alle de fine HR-processer i teori og praksis, men jeg kommer ikke med nogen forkromede systemer og processer, som med vold og magt skal presse ned i virksomheden. Jeg er praktiker. Jeg mener, at kunsten er at plukke de elementer ud, der giver mening og værdi for din virksomhed. Måske har du også brug for at vide lidt mere om mig. For eksempel, at jeg har arbejdet i store og mellemstore danske virksomheder i over 20 år. At jeg i en årrække har arbejdet som leder og siden 2009 som selvstændig HR-konsulent. At jeg har rekrutteret mere end 100 personer og haft endnu flere enkeltpersoner og teams i sparring og coachingforløb. At jeg har adskillige års uddannelse bag mig inden for salg og kommunikation og coaching. Hvis du, ligesom jeg, tror på, at der nok egentlig er masser af potentiale og muligheder i din organisation, at mennesker samtidig bare har brug for et lille skub på en ny måde for at blive klar til at møde fremtidige udfordringer, så tag kontakt til mig. Det koster jo ikke noget at være nysgerrig, og jeg er faktisk rigtig nysgerrig på at vide mere om din organisation.